Jamen altså, man kan jo bare se på os. Det er jo helt ud at sejle, det her. Der er jo ikke, der er ingen rød tråd i det, vi har gang i. I tænker overhovedet ikke over det. Ej, jeg ved det. Det var virkelig flæbet. Jamen fanden, altså. Nej, jeg tror ikke, vi tænker så meget over det. Jeg tror ikke, vi går så meget op i det. Jeg tror ikke, at... Jeg tror måske egentlig, at man ser tingene lidt udefra og tænker, at der er meget, der er forceret. Der er meget, der sådan virkelig gerne vil være et eller andet. Der er rigtig meget, der gerne vil være skovskiderstilling under en bregne med en kat, i nærheden af en pool med en græsstatue eller et eller andet. Altså, det, jeg synes, at det er... ved ikke. Det kan være, who knows, det kan være, at jeg tror... Nej, det vil sige, at der er noget med trademarks, som virkelig gør sådan kunstnere til noget, man sådan kan holde dem op på. Ja. Og det kan være vores trademark. Ja, lige præcis. Jamen også, ja, eller ja, altså Michael Jacksons moonwalk var vel også et trademark eller sådan. Mm. Det kan være at hans eller hvad hedder det, Daniels skæg og hat er vores trademark eller sådan, eller at de ligner lidt hinanden og de har briller på begge to eller. Altså jeg vil sige, vi har jeg vil i hvert fald starte med den nye plade, vi har lavet Velkommen Indenfor. Ja, det er rigtigt. Har vi med vilje, fordi altså udgangspunktet har altid været sådan fra musikken og ud, så når vi skulle lave visuelle ting, har vi ligesom forsøgt at høre på vores, ligesom tænke på musikken og så skabe noget derfra. Og det er jo i hvert fald ikke tilfældigt, at coverbilledet på den nye plade er ligner sådan lidt et familiefoto, eller sådan et portrætfoto, og pladen så havde velkommen indenfor. Det var sådan lidt det der, altså vi kiggede igennem, vi havde nogle forskellige muligheder af billeder, hvor vi skulle vælge, og så vi det der billede, som sådan ligner lidt et familiefoto. Og så vidste vi godt, at pladen skulle velkommen indenfor, og den er meget sådan ærlig, pladen, og det er ligesom, altså, jeg tror, det, og det er jo ligesom noget, der kom fra musikken, fordi musikken er meget sådan ærlig og umiddelbar, og yeah. Ikke så, yeah. Der er ikke så mange, der er ikke så meget forvirring i pladen, eller skal man sige, det er meget gode sange indspillet, ja. På ærlig vis. Og jeg tror også, nu har vi så fået lavet et logo, og det er bare et dejligt logo. Det er bare et fedt logo. Ja, det er bare et godt logo, som vi kan bruge. Men igen, det er jo også noget, men jeg synes, det er også noget, som har, som på en eller anden måde samler os. Mm. Ja, altså, ja, det er jo også sådan noget, vi kan være fælles om, og ligesom sætte logoet på, og så er det en paraply, vi kan være under. Og ja, det var det, jeg ville sige om det. Helt klart. Godt sagt. Tak. Ja. Det skal bare være, ligesom sådan, præmissen skal bare være musikken, og være os. Vi har i hvert fald ikke travlt med at skulle skabe en eller anden særlig ramme, eller et eller andet sådan helt særligt visuelt udtryk, som hvor man tænker, ah, det er tårn, eller sådan. Jeg tror for os har det bare været, i hvert fald indtil nu, at det auditive ligesom bare kommet før det visuelle. Ja. Og det er ikke sikkert, det bliver ved med at være sådan. Det kan jo godt være, det, at vi en eller anden dag... Altså, det er ja, medie, altså, der kan helt meget. Jamen, 100%. Men vi går også meget op i at have fedt lys til vores koncerter, eksempelvis. Og går meget op i at snakke med lysmanden og lave det helt rigtige lys til vores koncerter, som skal matche sangene ordentligt. Mm. Så i den forstand, så er det selvfølgelig noget, vi tænker over. Jeg tror bare, at vi har i hvert fald ikke så travlt med sådan at brande os på den der... At vi går i noget særligt tøj, eller at... Det burde vi. Nej, det burde vi sgu bare ikke rigtig. Nej, overhovedet ikke. Det var meget ironisk. Ja. Jeg tror, det er gennemgående til med, at alle vores visuelle arbejder fra musikken er ud. Altså, forsøger vi i hvert fald. Mm. Ja, vi vil da bare knække nakken på det, hvis det andet lå højere. Altså sådan på en, lige nu i hvert fald. Mm. Altså, jeg tror, vi er sådan et band, der helst vil bruge så meget tid som muligt på at spille musik. Mm. Ja, og så lidt tid altså, på sådan... at lægge make-up. Altså. Ja. Som umuligt. Og det lyder måske fjollet i forhold til, at de ting jo går hånd i hånd. Men sådan har vi det nu engang bare. Ja. Jeg tror bare, jeg synes, at det var sådan en del af at være ung og usikker på en eller anden måde. Og nu er det i hvert fald ikke en ting i så høj grad længere. Mm. Som jeg sådan... Nu vil jeg gerne være en skater, eller nu vil jeg gerne være til hård metal, eller nu... Der var også nogen i mit område, som gik i
buffalo-sko og havde UFO-bukser og kørte på scooter. Og sådan det var ligesom også et segment. Og i dag der har man sådan hele den her, sådan, der er også rigtig mange på Nørrebro, der dyrker en helt særlig type sådan udslidt normcore. Vi skal se så tilfældige og ligeglade, og eller sådan, det er også en ting. Eller, ved ikke. Jeg tror, med sådan far for at lyde bare en lille smule sådan, snærpet, så jeg tror bare med alderen, så man, bliver man lidt i stand til at se tingene lidt ovenfra. Og sådan lidt, det er bare, der er bare mange, der gør det der, fordi det er enormt søgende, tænker jeg. Så vil jeg hellere rette den der søgen ind i min musik, eller det tror jeg, vi alle sammen hellere vil. Mm. Ja. Har vi ikke alle sammen haft sådan en grunge-periode? Jo. Jo. Altså, jeg tænker bare med den, ja, den alder, vi har. Mm. Har vi haft en skovmandskjort og hullede jeans? Ja, 100%. Ja. Det kan vi godt gå tilbage til, synes jeg, en dag. Nej, jeg vil, lad os hellere gå fremad. Yeah. Ja. Frem for at gå tilbage. Ja. Jeg synes, vi har set en del koncerter sammen. Det er noget, som vi har gjort, når vi har været på festivaler. Jeg synes, der er virkelig den ting, vi tit taler om, synes jeg. Det der med, hvordan det fungerede, hvordan at opstillingen, den måde, de stod på, eller den måde, de performede på, eller netop lyset. Jeg i hvert fald ikke, jeg kigger ikke så meget efter de nye hotte sneaks, når jeg sådan finder, eller sådan, koncerter. Mm. Ja. Altså, jeg tror, vi er meget, altså der, hvor vi virkelig sådan, ikke mere, men der, hvor vi, et sted, hvor vi i hvert fald går meget op i det visuelle, er, når vi spiller koncerter. Fordi at det er, i forhold til, at skulle promovere en plade med et stærkt visuelt brand eller et udtryk, så er det et sted, hvor at, det, man kigger på, meget mere er en del af den samlede oplevelse, musikalske oplevelse også. Så derfor giver det for mig og for jer også, tror jeg, meget mere mening at fokusere på det visuelle, når vi spiller live, fordi det er en del af musikken. Vi har snakket om, at vi godt kunne tænke os at lave noget sengetøj på et tidspunkt, hvor vi alle tre er på, så man ligesom har mulighed for at sove med os. En full ja. Size. Det kunne vi godt tænke os. Det var det. Det jeg havde med Michael Jackson. Var det en mærkelig indskridelse? Jeg føler, at det er nu, vi skal tale om det. Ja, du har sovet med Michael Jackson, ikke? Jo, mange år. Ja. Mm. Det var sjovt, det synes jeg. Det er sjovt, mine forældre har givet mig lov til det. Ja. Egentlig.